Så når man bestiller en sandwich her på gadekøkkenet, så er det sådan et paket, som man får det til i. Og så noget... den fars, der er blevet frityrestegt. Og så et par agurker. Og ekstra chili. Og nu filmer det, fordi nu har vi faktisk lige spist en sådan sandwich, som er lavet af den der... Vi har ikke helt gættet det endnu, hvad det er for en fars, der ligger herovre. Som er blevet frityrstek her, og som nu bliver klippet i stykker og lagt i brødet. Men som der står i Lonely Planet, don't ask, just eat. Og nu er det så vores tur til at bestille en mere. Den koster 15.000 won, hvilket svarer til 3,75.